Alle sammen, og velkommen til den her video. Det blev sådan lidt stresset, eller sådan lidt bla bla bla, jeg optog den her video, eller optager den her video, fordi jeg kom faktisk til at åbne en af snapsene, og se sådan, okay, jeg vil nok snart op og tage videoen, og så sådan, okay, lige nu tager jeg tid, så det må lige hurtigt blive en hurtig video. Men ja, som sagt, så skal jeg lave en mixed Q&A, som jeg bare kalder Q&A. Det var både Snapchat, Facebook og Instagram, mens Instagram nok har noget den, der er mest aktiv. Så love to Instagram, men selvfølgelig også snap, min Snapchat og Facebook. Jeg elsker alle sammen. Ej. Men ja, jeg kom til at åbne en af snapene, så da jeg skulle til at vlogge, fordi jeg skal til stævne i morgen. Altså, nu har jeg nok været til stævne, siden da den her video kommer op. Men ja. I dag, så kan jeg sådan regne ud, at jeg optager den om fredagen, den 28. Ja. Jeg har valgt ikke at sige navnene, men ja, lad os bare starte med dem på Snapchat, fordi det var der, jeg kom til at åbne. Der var en, der spurgte, hvor høj er Kang Kang? PS, elsker en video, og det var, det var der, jeg kom til at åbne. Men ja, tak til dig. Okay, jeg kommer til at gøre det sådan mange gange her. Sådan. Jeg håber virkelig meget, at der er kvalitet ud over det, fordi det er bare lige blevet hurtigt. Sådan, og jeg håber, at positionen er nogenlunde, fordi det har været rigtig lort til her for nylig. Her for tiden hedder det. Men ja, hun spurgte, hvor høj Kang Kang var, og hun er 1,47,5, så hvis man runder den op, eller hvis man runder den sådan, ikke, så er hun jo en max 1, og sådan 1,48. Men ellers står der alle steder ude på salget nok, så står der 1,48, eller også står der 1,47,5 på alle steder. Og grunden til, at der ikke stod på salgsannoncen, det var på grund af, at der ligesom ikke stod komme på salgsannoncen. Men ja, meget præcist. 1,47,5. Jeg ved godt, jeg sidder og leger med knapperne her, men det vil godt, at jeg lige glæder sig den i. Okay, næste. Jo, nu kommer min mor hjem, går hun ikke? Jo, hun gør. Nå, vi vender tilbage senere. Hej. Ej, jeg kan lige have tage Snapchat. Hvad er dit mål med Kang Kang? MB til stævne. Hvor højt er dig og Kang Kang sprunget? Vi har sprunget LA, som er 95. Og den sidste, hvordan fandt du Kang Kang? Det gjorde jeg på hestenettet. Ja, vi ses senere. Jeg kommer til at optage den her video færdig senere, fordi jeg har ikke tid nu. Så er jeg tilbage, og jeg sidder et helt andet sted. Med et helt andet tidspunkt, med en helt anden dag. Men ja, jeg synes bare, vi skal optage den her Q&A færdig. Nu har jeg masser af tid, klokken er 8. Og jeg har sådan cirka 20 minutter, så det har vi masser af tid til. Ikke, jeg skal i sikkert 20 minutter. Jeg skal bare i bad. Lad os starte. Nu var jeg lige på Facebook, så lad os bare starte med det, der er på Facebook. Jeg ved godt, at du måske er lidt ego herinde. Jeg ved ikke, hvis vi hjælper det her. Nej, det er bare koldere. Nå. Lad os starte ind på Facebook. Der. Okay. Hvorfor fik du bare B? Grunden til, at jeg fik B og Kang Kang, det var på grund af, at B rigtig matchede mig, og sådan, det var bare ikke lige, altså B, han var sådan lidt kraftig, hun havde sådan en svinkel, hun havde fart på B, ikke at B ikke havde fart på, men så var fat i bidet hende, hun løber bare, eller hun løber ikke decideret, vel, hun er bare hurtig. Og så har hun lidt som fattig bøde. Hun er styrbar på samme tid med, selvom hun er ret hurtig. Hvordan har du det med, at den Isaac er der mere? Det er underligt, men jeg er ikke glad for, at der kunne give sådan 4-5 dage, før jeg fik en ny en. Så ville jeg ikke glad for, at jeg skulle gå så hurtigt videre. Men på et andet tidspunkt, så skulle man ikke stå der, og jeg savner den Isaac, jeg savner bøde. Så har man ligesom noget andet at tænke på. Så på en måde var det ret rart, men det er selvfølgelig rigtig underligt, at Isaac ikke er her mere. Var også sådan min lille kæle på det. Men til gengæld så ved jeg, at hun er kommet et rigtig godt sted hen. Er du glad for din nye pony og dit valg med den? Jeg er rigtig glad for den. Jeg stod mellem et andet valg med den, og man kan også godt sige, at jeg stod lidt mellem B. Men jeg er rigtig glad for, at jeg ikke valgte B, for jeg tror bare, at vi ville matche lige så godt, som jeg kan gøre. Og jeg tror mig og den anden, der jeg valgte med, eller stod imellem den, jeg tror også, at vi ville have matchet rigtig godt sammen. Men jeg tror bare heller ikke, at vi var nået så langt i springen allerede, eller at vi ville have kommet så langt i springen. Hvad er det højeste, du har sprunget? Det højeste, jeg har sprunget, det må være 1 meter,
Og det har jo nærmest allerede sproget på kankange. 5 cm fra, ikke? Altså det barnemad for hende og med Eliza, der var det bare... Altså elite. Facebook har jo været så aktiv, så jeg har ikke fået flere spørgsmål, så tak. Men til gengæld, så har jeg min skønne Instagram-følger, som bare går virkelig, virkelig godt for mig i dag. Det samme med Facebook, eller det samme med min YouTube, det går bare virkelig godt, og jeg bare, hver gang jeg får en følge, så bare sådan, jeg elsker jer. Jeg er rigtig, rigtig glad. I har været super, super aktiv, og det er bare... På 10 dage, der har jeg fået 50 følgere. 50, og så på en dag har jeg fået 10 følgere. Det er fucking sindssygt, og det... Men ja, og det er også derfor, jeg har fået 18 kommentarer. Og nogle kommentarer er der sådan 4 spørgsmål på, så det er bare... Ej, okay, nu stopper jeg. Ja, igen, jeg vil komme til at gøre det mega mange gange. Ja. Okay, lad os starte. Hvor mange ponyer har du haft? Jeg har haft 2. Hvad hedder din første pony? Lykkevejen til Eliza. Vi får mig til at savne hende vildt meget. Hvad er det bedste ved kankang? Det bedste ved kankang, det er nok hendes særhed. Jeg kan godt lide noget sådan, der, jeg ved det jo ikke helt. Der er mange sådan forskellige ting. Det sjove ved hende, det er, at hun sådan... hun slikker på hendes hånd, når man sådan står over, fordi hun tror, at det er gudbider og sådan. Så hun bare sådan... så I kan lige se et klip af det her. Hun slikker mig i ansigtet før. Ja, det var så det. Det var ret underligt, men det er mega sødt. Og så en anden rigtig god ting ved hende, som ikke var så god ved Leite, det er, at hun kan fanges på folden. Ja! Og det er jeg virkelig, virkelig glad for, at jeg har virkeligheden med Leite. Har Kankang et kælenavn? Nej, det har hun ikke. De tidligere ejere kaldte hende CC, men jeg ved ikke, om jeg vil kalde hende det, tror jeg ikke. Nogle gange kalder jeg hende Speedway, eller noget sådan, fordi hun er vildt hurtig. Jeg ved ikke, hvorfor det er Speedway, men Speed... Og så Way... Ja. Ja, så nej, hun har ikke rigtig noget kendt om. Beskriv Kankang med 5 ord. Hurtig. Springlyst. Fordi hun virkelig, virkelig elsker at springe. Virkelig, hun har bare lyst til det. Fjollet, kan man godt sige, fordi hun slikker, og hun går sådan helt lidt ned. Det kan jeg sgu da sige noget af. Ja, det var så ret meget. Jeg håber, at kameraet er lige, men det er det sikkert ikke, fordi... men ja, så det var 3 år. Ja, det var fjollet, hurtig, springløst. Så der vil jeg sige sød og smuk, men ja, det gør jeg ikke. Dejlig. Fordi jeg er rigtig kreativ. Mm. Og så er det frisk. Jeg ved det ikke helt så. Okay. Hvad er det bedste ved Kankang, jeg har svaret på? Hvad er det dårligste ved Kankang? Altså, så kan jeg vise, at det er noget dårligt. Selvfølgelig er der noget dårligt ved ens pony. Det er der altid, selvom man bare siger sådan, at der er noget dårligt. Jo, der er. Altså, det er der bare. For eksempel ved Eliza, der var det irriterende, at man kunne fange hende. Nu har jeg ikke kendt Kankang så nemt, så det er måske, så ved jeg det ikke, vel? Men jeg kunne sige, at det er lidt irriterende, at hun sådan spænder helt op, og bare sådan her sådan... Og så sveder hun bare helt vildt meget på grund af det. Sådan, når hun bare kan når jeg kan give lov til, ligesom bare sådan... Det kan hun godt, du kan hun godt, hvis hun vil, og det er røvirriterende, når hun ikke gider at slappe af. Og det andet er så, at hun er fucking hurtig, og det har nok også noget at gøre det der, når hun spænder op, men... Nu lyder virkelig negativ, så det er bare fedt. Nej. Ridning eller gymnastik? Jeg hader det spørgsmål. Ej, det er fint nok. Det er fint nok. Ridning versus gymnastik. Det vælger jeg nok at sige ridning, på grund af med det dilemma, der står jeg, fordi jeg vil have valgt. Jeg vil gerne på efterskole. Selvfølgelig er der noget tid til det. Jeg kan gå i 7. nu, og jeg vil godt på efterskole i 10. og ikke i 9. Men i 10. Og jeg ved godt, at der er tid til, men jeg skal stadig finde ud af det. Især det her. Jeg ved ikke, om jeg skal på ride eller gymnastik efter skolen. Så er det det, at der er nogle efterskoler, hvor man ligesom kan gøre begge ting. For eksempel så ved jeg Brøderup, der kan man det. Men på samme måde, så ved jeg, at ridning, det er noget, man får meget tid på. Rigtig, rigtig meget tid på. Især når man har sin egen pony.
slags hest. Og det ved jeg bare ikke, om jeg vil kunne tage, hvis jeg tager ridning og gymnastik. På samme tid, det ved jeg ikke, om jeg kun. Men lige nu i mine tanker, så tror jeg, det vil være ridning. Det kan altid ændre sig, men lige nu så er det ridning, jeg vil vælge umiddelbart. Har du nogensinde reddet på en hest slags pony i et andet land? Nej, det har jeg ikke. Hvor langt regner du med at komme med kangkang inden for springning? Jeg regner med at redde nogle til stævner, som er 1-5 til 10, altså 1 stjerne eller 2 stjerne. Det vil jeg gerne op at springe, fordi det har en kapacitet til, er ret sikker på. Og jeg vil også godt have en fejlfri runde i det. Men inden for det her år, der kan jeg sige, der vil jeg godt op og få 3 fejlfrie LB'er på C-planen. Så mangler jeg kun 2, og så den kan jeg jo bare skaffe næste år. Ikke? Altså, jeg skal jo ned 3 år eller sådan noget, og regner med. Jeg skal prøve ikke en dør eller sådan noget. Ej, det var altså nederen den her. Elsker du kong lige så meget som Eliza? Ja, det gør man jo, men nu har jeg kun haft et eller andet. Det er noget helt andet, fordi jeg har haft Eliza i 3 år. Jeg havde haft Eliza i 3 år. Jeg har haft kangkang i 1 måned. Så selvfølgelig så elsker jeg lige Eliza 10% mere. Men så er det jo mere, man kommer videre og videre og videre, og så ved man endda sådan. Som regel, så står med kamera med i videoen, så jeg svarer lige på de sidste spørgsmål rigtig hurtigt og afslutter videoen. Har du galopperet på Cornelius, og tør du? Jeg har ikke galopperet på Cornelius, men jeg tør godt, fordi man skal bare lige vende sig til det. Er du stolt af din søster, at hun må starte landstævner? Jeg er rigtig glad for hendes vejen, og det er rigtig, rigtig fedt for hende, og jeg er selvfølgelig så stolt af hende på samme tid. Jeg vidste egentlig ikke, jeg vidste først, da hun havde læst en Instagram-opslag. Skal du til quizmission? Nej, hende er nødt ikke at tilmelde mig, for jeg havde ikke nogen poly på det tidspunkt. Hvilken sport vil du gå til, hvis ikke du vil til ridning? Jeg vil gå til gymnastik, og så vil jeg måske prøve teamgym og sådan, men lige nu så går jeg jo til springgymnastik, men ja, ellers så vil jeg gå til gymnastik, hvis ikke teamgym. Ja, det var lige her Speedy Gonzales til sidst, men jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne lide, må jeg meget gerne give et like, ellers ses vi en anden dag. Hej hej!